Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Velkommen til. I dag skal vi kigge på noget med nominering. Så lad os da hellere komme i gang, fordi det er da vel ude for os, tror jeg. Der var kun 14 dage sat af til det, så skal vi ikke bare se at komme i gang? Og jeg har ingen idé om, hvem jeg egentlig vil nominere. Nej. Ja, yeah, vi kaster os bare ud i det. Det bliver så fedt. Yeah. Ja, det var det derfor. Vi prøver lige den der. Godt. Så er vi i gang. Vi er kommet ind på mit skrivebord. Det er bare så fint med det skrivebord der. Det kan vi godt lide. Vi kan godt lide skrivebord. Så går vi ind, og så skriver vi, vi skal have fat i den, der hedder... Næh, den er min sand, den er lige dernede. Nøf, gø, nøf. Så tager vi den. Hapsen, haps. Nu skal vi have snaps. Nej, det skal vi ikke. Der skal bare have en nominer. Fæ. Og det her, det er jo en ting årligt, og det er bare så sjovt og så spændende. Og så putter vi lige vores detaljer ind her. Hvem vil vi nominere som årets vlogger? Det var et godt spørgsmål. Det var et godt spørgsmål. Hvem skal vi nominere som årets vlogger? Nominere som årets serie. Nominere årets gamer. Nominere årets collab. Nominere årets sang. Nominere årets humor. Nominere årets redigering. Nominere årets video. Nominere årets mode og kreativitet. Nominere supernova. Årets supernova. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke lige, hvem vi skal stemme på. Hvad kan vi gøre? Vi kan tage nominere årets vlogger. Det ved jeg faktisk ikke engang, hvad filen gør vi egentlig her. Går vi ind på kanalen, din kanal, yes. Bum, så er vi inde på min kanal. Hvad så, hvis vi bare trykker YouTube? Ej, den er en fin kanal. Ej, hvor er den fin. Ej, den er så fin. Godt, så har vi set den. Historik, hvad har vi der? Der har vi den der, og den der, og den der. Ja, jeg vil lige se Martin her, den anden der. Den der, og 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 den der. Som I nok kan se, så er der ikke ret mange danske her imellem. Og ham her, han er for mange, hvis jeg ikke tager helt fejl. Det ved jeg faktisk ikke. Skulle jeg være så ondskabsfuld at sige, haps, ham der, han er sgu da en fin fyr, ham kan vi godt lide. Han er faktisk helt vildt god, ham kan vi helt vildt godt lide. Så hvis vi går ind og så siger årets vlogger, så er vi egoistiske, så kører vi bare med klatten og... Så tager vi den her, og så siger vi kontrol C. Og så går vi herover, og så siger vi kontrol. Eller også, så skal vi gå ind og finde hende, der hedder V-I-J-E-N til sygeplejerske. Så det er et spørgsmål, om det skal være hende. Josefine SFX, hvordan ser det ud med hende? Super måde at starte sin video på. Det bliver vi næsten nødt til at støtte. Det bliver vi næsten nødt til at støtte op om, ja. Så den der tager vi, og så siger vi... Og så siger vi... Bum! Så er alle fyldt ud, og jeg har ikke efterladt nogen tomme alligevel. Næksen, bæksen, Karen Blæksen, det er fag. Godt. Jeg er ikke en robot. Og nominerer. Du har nu nomineret. Tak for det. Husk at holde øje med vores Facebook og hjemmeside med... Hvornår stemmerunden starter. Det næste opgave, det er, når vi skal ind og stemme på dem, der er blevet valgt ud, og valgt ind, og valgt på, og valgt over. Så det er sådan set det, jeg ville i dag. Det var bare at vise jer, hvordan man lige stemte. Så det er gjort. Det er jo dejligt lige at få det på plads. Det er jo fjollet at lade det hænge derude, hvis der kunne have været gået stemmer til noget fordel og nogle fordele. Jøber. Så jeg ønsker dig en rigtig, rigtig god dag. Og tak fordi du kiggede forbi. Hold den flyvende. Så er jeg spændt på, om den er optaget. Det er den nok ikke. Nej, det er den ikke. Hvordan fanden skulle jeg så have gjort det? Jeg kan ikke hoppe frem og tilbage mellem siderne, så lukker den lortet ned, mand. Hvor gik det galt hen? Hvorfor gik det galt? Så stoppede den der. Hvorfor stoppede du? Nå. Endnu en gang, så er det gået galt. Det er ikke det, motor.